Er du ved at filme? Det er jeg, den forfra. Skal jeg sætte den der på? Så skal jeg tage på. Så er det ikke okay? Du fortæller bare lige om, hvad du laver. Okay, jeg er ved at tage tøj på. Ja. Jeg skal lige hjælpe Spiderman. Jeg har lige fået mit tøj på. Han kalder på hjælp, hjælp, hjælp. Jo, sagde Spiderman, jeg kommer nu. Spiderman. Hey, Spiderman med 8 benede katte i panden og kryds over hovedet. Og hedder BSB. Hvorfor ikke bare DSB? Så kunne jeg tage tog med det samme. Ej, men går du bare ned til Spiderman, han er lidt mærkelig. Bare gå ned til en klovn. Det ser ud som en klovn, som har en rød næse. Er du klar over det? Nej, det er jeg faktisk ikke klar over. Det har jeg ikke. Det går du bare til i mit liv. Så, hej. Nu smutter jeg, fordi du går ikke ud mere.